Nå, gode gamle Southhoof. Mor, er det virkelig dig? Er du ikke en ny pige her? Mor, hvorfor er vi her? Du tror nok, at jeg dræbte mor. Tror du ikke det? Jo. Hey, daydreamer. Hvad laver du sammen med den der ikke vilde hest? Så altså, hvis den der dumme hængs smider op igen, Angel. Nej, jamen er det jo ikke mit yndlingsbarnebarn? Mesteren, han skulle til New Hillcrest for at finde en ko og en kartoffel, og så tog lemmeren med, fordi mesteren, han er en ensom sjæl. Nå, det vil godt. Yeah. For at finde en ko og en kartoffel. For at finde en ko og en kartoffel.